kigger lige om lidt. Det er i hvert fald en hund, den der. Ja. De store, det er han. Hvad siger du? Så ser du lige så stille op. Ja, Maria. Ja, du skal lige blive på maven med stærk. Hvad? Du ser den. Jeg har ikke. Vi skal op og se. Der er en der henne. Hallo. Hallo. Kom. Wow. Ja, den er fint.